Hej med jer. Jeg synes, at tiden den er gået meget, meget stærkt her på det seneste. Så lige pludselig er der en masse nyheder, vi skal snakke lidt om. Og ikke nok med det. Community Day er allerede i morgen, lørdag, når I får den video her. Så utrolig, utrolig meget i sidste øjeblik. Men heldigvis så kan jeg glæde jer lidt over, at det her det er sådan en lidt mere chill, stille og rolig Community Day. Ikke super vigtig, men en super, super fed shiny. Lige inden vi dykker ned i selve Community Day-guiden dog, så er der lige på andre nyheder nogle rigtig, rigtig hype-nyheder, som nogle af jer måske har hørt lidt om. Hvis ikke I har hørt om det, så bliver I utrolig glad for nogle af de nyheder, jeg deler med jer nu. Så den første nyhed, som faktisk allerede sker i overmorgen, altså så på søndag, det er, at vi får Primal Kyogre og Primal Groudon Raid Day. Det vil sige, at de fleste af os, alle os, der har mulighed for at komme ud og raid nogle gyms, og i hvert fald samle en lille gruppe af kammerater, kan få en ekstra chance for at få noget Primal Kyogre, noget Primal Groudon energi, og få nogle rigtig stærke Kyogre Groudon med større chance for shiny. Så jeg mener, det er Kyogre først, jeps, så på søndag den 17. marts her fra kl. 14 til kl. 17, der kommer der til at være Kyogre, faktisk Primal Kyogre over det hele, som kommer til at være lidt svær at banke. I skal bruge noget stød og noget græs, og I skal bruge nogle stykker, for de kan slå rigtig, rigtig hårdt den anden vej. Men hvis I formår at banke dem, så er der større chance for noget shiny Kyogre. I får selvfølgelig noget energi til dem, så I kan lave nogle primals. Og så kan I krydse lidt fingre for nogle rigtig, rigtig fine stats. Dog står der ikke noget om specialangreb, så det tror jeg ikke, vi får garanteret den her. Jeg tror, det er noget, der hører sig til de her specielle events, som for eksempel har været den go-turen fra sidste år. Men energi, candies og større chance for gode stats, det er super duper godt. Så i næste weekend, som så hedder lørdag den 23. marts, der får vi så Groudon Community Day, hvor der så bliver større chance for shiny Groudon, der kommer til at være, og ja, det glemte jeg at sige før, der kommer til at være 5 ekstra orange raid pass. Så om det så betyder, at vi får 5 orange raid pass i det tidsrum mellem 14 og 17, og vi har en fra måske et par timer før, så måske har vi 6 orange raid pass. Hvis jeg gemte en for dagen før, ved jeg i hvert fald, at I har 6 raid pass. Det kan det måske være, at I heldig at kunne lave 7, så måske 6 eller 7 raids, hvis I kan fange nok, hvis I kan finde nok venner til at banke dem. Groudon bliver dog til gengæld ret nemt, den er dobbelt svag over for vand, så giv den nogle tæsk med noget vand, så bliver det forholdsvis nemt. Men det er så først i næste weekend. Men det er super nice, de lige giver os nogle ekstra muligheder og nogle ekstra gratis raid pass til nogle af de her raid day, så vi kan give dem nogle ekstra smadder og få nogle af de her rigtig, rigtig hype Pokémon. Godt, ikke nok med det. I næste uge, der starter vi et event, som hedder Verdant Wonders, noget græstype event, og Sarut kommer tilbage, dog gemt bag en købt opgave. Det er sådan lidt over. Men hvis I virkelig mangler den, så må I overveje, om det er noget, I skal investere i. Ellers så er det bare et kæmpe græstype jungle-event, hvor vi har en masse forskellige sjove Pokémon. Det er sjovt, de ikke vælger at lave billeder den her gang. I kan se Bulbasaur, Oddish, Tangela, Hoppip, Pochina, Nuzleaf, Shroomish. Nogle af de her forskellige blomster. Flap baby, det kan jeg næsten ikke sige. Blomster, I kan se dem diskret hernede i hjørnet her. De forskellige farver. Det kan være, vi er heldige at kunne få nogle flere farver, end dem vi ikke har normalt. Men vi må se, om det bare bliver nogle af dem, vi har til i forvejen. Så ja, men der kommer til at være et par opgaver. Så jeg vil gå ind og jeg vil holde øje med, om der sker noget under Today, om der sker noget under Special. Ellers så koster det altså, hvad står der her, 8 dollars. Ej, måske 8 euro for at kunne få en opgave med Sarut og sådan en hel masse bonusser undervejs. Ja. Der er også noget pansy og noget forskellige ting, men spørgsmålet om det sker, og det er under incense. Okay, så husk at få noget incense på i løbet af næste uge, så det vil sige fra torsdag af, den 31. marts, og frem til mandag i næste uge igen. Ellers så noget, jeg næsten er sikker på, at I har hørt, det er, at vi får Shadow Mewtwo og Shadow Groudon nu her i marts måned. Så hen mod slutningen af måneden, faktisk den aller sidste weekend i måneden, der får vi Shadow Mewtwo, der kommer tilbage. Så lørdag den 30. marts og søndag den 31. marts, som den kommer ud i Shadow Raids, så jeg går ud fra, at vi skal rende og lede lidt efter dem. Jeg satser på, at jeg kommer til at spille lidt om søndagen den 31. Og måske lede efter et par stykker i kø. Det tror jeg umiddelbart er planen. Jeg er ikke lige super planlagt den weekend endnu, nu hvor det er en ret ny nyhed. Men ellers så kommer det også til at være sådan, at fra onsdag af, så altså ikke onsdag, ikke nu onsdag, om et par onsdag, onsdag den 27. marts, der kommer vi til at så få Shadow Groudon. Vi har jo lige haft Shadow Kyogre, eller har faktisk stadig Shadow Kyogre, så hvis ikke jeg fanger den nu, så er det vigtigt at få lavet nogle af jeres Team Rocket opgaver, sandsynligvis inden under special. I hvert fald at få lavet den inden den 27. så jeg har mulighed for at få en Shadow Kyogre, der er rigtig, rigtig god i raids. Og det samme med Groudon, når den så kommer her. Der kommer til at være Shadow Takeover fra den 27. og frem til og med den 31. marts, her hvor at Mewtwo er over weekenden, så Shadow Groudon, Shadow Mewtwo i slutningen af måneden,
det er om ikke andet super, super duper hype. Godt, det var den hurtige sådan nyhedsoverskud. Nu går vi i gang med selve guiden. Og Little Community i dag, det foregår i morgen, så lige om lidt. Og jeg kommer sandsynligvis til at spille i Storgårdsparken der omkring Strøby Ede, lidt syd for Køge. De fleste af jer, der har været ude ved efterhånden, hvor det er. Ellers må I søge efter det. Solgårdsparken ud i et Strøby Ede. Det er meget, meget hyggeligt sted, og vi kommer til at hygge helt vildt. Det er en community dag, som jeg sagde lige i starten af videoen også, der er lidt for sjov, fordi dens fuldudvikling, sådan en Incineroar, bruger du ikke rigtig til så mange ting, fordi den bliver overgået af både Charizard og Blaziken, så nogle af de andre rigtig gode ild-Pokémon. Men det er en utrolig fed shiny. Det bliver sådan helt bleg at se på. Jeg har faktisk ikke engang set fuldudviklingens shiny. Den skal vi lige kigge. Skal vi have en live reaction? Den får det samme, næsten klovneagtige mønster. Den ser kommer næsten til, og det minder mig en lille smule om en skræmmende klovn, jeg nok ikke skulle nævne det navn på lige nu. Der er nok nogle stykker, der ved, hvad jeg snakker om. Men det bliver super duper fedt med lidt community dag. Det kommer til at være en 3x XP community dag. Så hvis der er nogen af jer, der stadig mangler noget XP, mangler nogle gode levels, så er det et rigtig godt tidspunkt at sætte et lucky-egg på, og så få øget lidt nogle great og nogle excellent kast, for der kan fås rigtig, rigtig meget XP. Specielt hvis man kan lave excellent kastet, som der normalt giver 1000 XP. Det vil så give 3000, og med et lucky-egg vil det give 6000 XP, hvis man kan lave en excellent bare hister her. Ellers så kender I efterhånden proceduren. Vi har større chance for XL Candy, vi har 3 timers incense, 3 timer lures, vi har mere candy, vi har halv starters på byttehandler, vi har en ekstra special trade, så vi har 2, der er photobombs osv. Det, der så gælder også er nyt, det er, at ikke nok med, at Incineroar får Blast Burn, som er et utroligt, utroligt godt ildangreb. Det ved I selvfølgelig efterhånden. Vi har nogle Pokémon, der har fået Blast Burn efterhånden. Der står her, det tredje bedste, men det er faktisk det bedste, der ikke har en debuff i PvP, så det slår virkelig, virkelig hårdt. Men Incineroar får også et nyt angreb, der hedder Darkest Lariat, som er et mørketype angreb, der har næsten samme stat som Blast Burn. Ikke helt så godt. Det er en lille smule dyrere, men skader også en lille smule mere. Så i PvP tror jeg, det bliver knap så interessant, med mindre at det kan blive relevant at faktisk one-shot nogle spøgelses-Pokémon. Hvis der kommer nogle meget populære spøgelses-Pokémon i nogle af ligaerne, måske i nogle af temaugerne, kan det være, at Darkest Lariat bliver rigtig godt. Ellers så forudser jeg bare, at det er lidt et dyrt mørkeangreb, som kan slå lidt ekstra hårdt, måske noget raids, men mest for fisk af balladens skyld. Fordi hvis jeg rent faktisk går herind og slår en Incineroar op, I kan se i Great League, rang 300, i Ultra League, stadig rang 100 et eller andet, og i Master League, rang 100 et eller andet. Men altså måske nogle tematurneringer, kan det være, at det er værd at give den gas med noget Incineroar, med nogle af de nye angreb. Det kommer til at fungere sådan, at det her Darkest Lariat, det kommer ikke til at være et legacy-angreb. Så det er vigtigt, at I under selve community-dagen får udviklet nogle Incineroars, der får Blast Burn, og så måske låse op for et ekstra angreb, give den et par TM's, og se om I ikke kan lande på det her Darkest Lariat. Eller så kan I fremadrettet efter community-dagen bare give den Darkest Lariat ved at give den nogle TM's, og så skulle det gerne være sådan forholdsvis nemt at få fat i. Er der med, at vi skal vende ind over på sådan selve nyheden herinde? Det er en standard community day, som vi har haft et stykke tid efterhånden, så altså, det er jo det her fra 14 til 17, og så er der faktisk mulighed for at forlænge community dagen, hvilket jeg nok ikke kommer til at gøre, men der er mulighed for at forlænge community dagen ved at banke mellemstadiet helt frem til kl. 10 om aftenen, og på samme tidspunkt også kl. 10 om aftenen er angrebet tilgængeligt til, så der er masser af tid til at tage hjem, rydde op enten i bilen eller rydde op derhjemme, og så få udviklet nogle Pokémon, få lavet nogle byttehandler, så man kan lave en lucky rigtig god, måske 6-98-100%. Det vil være rigtig, rigtig fint. Ja. Ellers mangler vi at kigge lidt på nogle CP, tror jeg. Så hvis vi fra opgave skal have en little, der skal være 100%, så er den 443. Hvis I skal kigge efter en rigtig høj CP i det vilde, så er det 887, som er det første uden weather boost. Og med weather boost er vi oppe i 961. Men nu har jeg jo rigtig mange gange nævnt de her tal og har skrevet dem over på siden, og jeg skal også huske at minde om, det er ikke kun de her tal, der er 100%. Det er bare den her høje CP, der garanterer en 100%. Hvor at næsten, ja, 99 ud af 100 gange ender du med at finde en 100% i en anden CP. Så det er sjovt, at jeg meget, meget ofte får det spørgsmål, og det er derfor, jeg inkluderer det i videoen hver gang. Hvad er 100% CP'en? Det er bare utrolig sjældent, du rent faktisk bruger den CP. Men I kan godt lide at have et tal at gå efter, det kan jeg godt forstå, så vi fortsætter selvfølgelig med at gøre det. Hvis ikke vi skal lede efter en 100%, så skal vi lede efter nogle PvP-stats. Jeg har slået en Incineroar op herinde på Go Stadium. Og for sjov skyld taget 0-15-15, som ender med at være rang 1 til Ultra League. Så den her gang skal vi rent faktisk bruge 0-15-15. Ellers så til Great League, så kender I faktisk
også proceduren ganske, ganske fint. Lavt attacked, højt i de to andre stats. Her er nogle af de bedste, men der er rigtig, rigtig mange andre muligheder, der også er ganske fine. Så kom ind eventuelt på hjemmesiden her og slå nogle af jeres stats op, hvis I har fundet en, der har 4 attack. Kan den stadig bruges? Måske ikke lige 4 attack, kan jeg se. Hvad så med 2 attack og 12 defense? 200-300 rank, det kan stadig bruges, men måske ikke helt optimalt. Men der er mulighed for at ændre det. Du kan være til en afveksling, skulle linke den her i beskrivelsen, hvis der er nogen af jer, der har lyst til at klikke rundt på dem. Jeg plejer bare at nævne dem, og så plejer man at kunne finde dem. Hvis I gerne vil stå jeres egne CP-stats op på nogle af jeres Pokémon, så kan I give den gas herinde. Jeg kan se her, 2-15-15%, men det er en rang 21 til Great League, så det er rigtig, rigtig fornuftigt. Ja, det fik jeg faktisk flået sådan forholdsvis hurtigt igennem. Så ja, lidt nyheder, lidt Community Day Guide. Jeg håber, I får en absolut fantastisk weekend. Vi synes, det er fedt med noget nyheder. Lige en bonusvideo. Vi har jo lige lagt den video med noget Pokémon kort. Giv video en like for noget bonus. 2 videoer i streg. Hvad sker der for det, mand? I må have en rigtig god weekend. Det kan være, vi ses ude i Solgårdsparken. Om ikke andet, så ses vi i hvert fald bare i den næste video. Hej med jer.